Over 120.000 børn vokser op i familier med alkoholmisbrug. Mange af de børn bliver alt for hurtigt voksne. 2 børn i hver skoleklasse vokser op med alkoholmisbrug. Jamen, velkommen til Barns Børhus, og nu skal jeg vise rundt, hvordan det ser ud her. Når man kommer i Barns Børhus, så hænger man sin jakke herude og slukker sin telefon, fordi vi er nemlig skærmfri her hos os. Kom med ind i køkkenet. Køkkenet her til venstre. Der bliver lavet mad. Vi skal altid have noget godt mad, når vi er i Barns Børhus. Det er en del af det. Og så bliver der snakket, kan I se og høre. Vi har lavet det, vi kalder den blå orden her i Barns Børhus. Og det handler noget om det her med, at det er okay at vise, hvordan det er, man har det. At man kan være ked af det eller glad. Alt er okay. Vi skal tale pænt til hinanden, og vi skal behandle hinanden, som vi gerne selv vil behandles. Og så kan vi ikke snakke om de andre til nogen. Det betyder faktisk, at der er en form for tavshedspligt. Det kan man jo ikke sige, der er, men vi kan kun snakke om det, vi selv får ud af det. Man må nemlig gerne fortælle, hvordan man selv har det, og hvad man får ud af det. Så vil vi faktisk gerne hjælpe hinanden, og vi skal prøve at sætte dem ved et samarbejde. Og det er rusmiddelfri, fordi det skal være et helle for børnene. Og dermed bliver det også et helle for de voksne. Barns Børhus er jo et tilbud til børn, der vokser op i familier med alkohol eller stofmisbrug. Og børnene, det er i aldersgruppen 0-13 år. Og de kommer her sammen med deres forældre det meste af tiden. For at komme ind i huset, så laver man en henvendelse, og man kommer ind og får en forsamtale, hvor vi får en snak om, hvad er vi for nogen, og hvad kommer I med, og hvad kunne I godt tænke jer at få ud af at komme hos os. Vi er et gratis og anonymt tilbud. Vi er en del af Blå Kors Danmarks vidt forgrenede arbejde med alkohol- og stofmisbrug. Og vi har et super godt samarbejde med Vesthimmerlands Kommune, som er med til at levere børn hertil og også familie hertil, og vi leverer den anden vej igen. Hvordan har det sådan ændret jeres liv i forhold til, at I blev tilknyttet her til Barnets Blå Hus? Barnets Blå Hus har været en stor hjælp og støtte til os. Vi er kommet her 2 gange om ugen i starten. Mm. Både børnene har været i grupper, og jeg har været i samtalegrupper. Og vi har fået en masse, jeg har fået en masse redskaber til at så håndtere det liv, vi nu har haft og har. Ja. Og børnene har haft mulighed for at snakke med andre børn, som også har haft det svært. Jeg kan altid komme, hvis jeg føler mig ked af det, hvis jeg føler mig for noget angst. Og, de er der bare altid. Altså, ja. De er som min anden familie. Der er selvfølgelig også nogle historier, som er mere barske end andre. Så jeg har oplevet med en dreng, jeg faktisk havde lyst til lige at putte i min lomme. Ja. Og have ham med altid, fordi at han gik bare lige ind under huden. Og han har bare i sit liv skulle tage stilling til nogle ting, som man slet ikke synes børn i den alder skulle have taget stilling til. Jeg vil gerne selv være social og specialpædagog og arbejde med de lidt svære ting og fysisk og psykisk handicappede. Og så kommer Ole hernede på skolen på VUC en dag og holdt foredrag om det, fordi de var lige startet op. Og der viste bare med det samme, da han fortalte, hvad det var, at det skulle jeg. Og i år, der skal vi i noget, der hedder Ønskeland, som er et sted, der er lavet til de familier, der er lidt mere udsatte. Rigtig lækkert sted, hvor det også er 4 dage, hvor vi bare skal hygge os og have det godt. Hvad giver det dig rent personligt at arbejde i Barns Blå Hus? Jamen det giver mig en glæde at kunne hjælpe andre og gøre en forskel for andre. Mm. Og også se deres udvikling, før de kommer. Og til det tager afsted igen og bliver afsluttet også. Og det er ligesom også uanset aldersgruppe, kan du mærke, hvordan når de begynder at kende det, der jo ikke, men når de begynder at kende, hvordan de ligesom
bliver mere og mere tryg ved dig. Mm. Og du ligesom kan mærke, at nu kan du måske gå ind og begynde at snakke. Det er flere ting med dem. Mm. Og det er, når man sidder og hygger og spiller, og det er bare hyggeligt. Og så spiller sammen, og forældrene også snakker med dem. Mm. Og får en god snak. Der skal være børn!